Jamen, hvorfor er det så interessant at lave et kloster her? Nej, men det er sådan, det er sådan en gammel ambition om at lave et land, som bliver stående. Det er selvfølgelig, det er selvfølgelig en banal ting. Man vil gerne lave noget, som kan blive stående. Det er en ambition. Det forstår jeg ikke. Hvad? Det forstår jeg ikke. Det forstår du ikke? Nej. Vil du ikke lave et filmværk, som går over i filmhistorien? Dokumentarfilm? Jo. Du kan godt lave noget af kvalitet. Det kan du selv se. Det kan du selv se.